Er det spændende at kigge på? Hvad? Er det det? Ja. Med de små elrikser og små almindelige snærling. Katten den har som fjernsyn. Det må godt nok lige pusse lidt først. Så er det TV-fisk for katte. Nogle katte har kattelegetøj. Min kat, den har akvarier at se på. Med fisk, som den gerne ville æde, hvis den fik lov. Nu er der ikke noget piv, der får ikke nogen af dem.